Det var jo lidt sådan pinligt, for Christian Steele, han startede med akkurat den samme slide som mig næsten. Så det blev jo lidt sådan at hoppe efter Virkula, når Christian Steele tager samme udgangspunktet. Men jeg skal snakke om noget lidt andet, for som vi alle sammen sikkert er enige om, så Norge, det er jo vanvittigt vakkert. Det er uberørt natur, det er fantastisk dyreliv og frisk luft til alle, som kommer op hit der. Jeg kommer fra Danmark, og det er jo en af grundene til at rejse op hit. Men samtidig, så det kommer lidt an på, hvordan man ser på det. For folk, som rejser til Røst i dag, så ser man vakker uberørt natur. Men andre, som kommer hit, de husker, hvordan det var for 10 år siden. Hvordan de vakre fjeldsiderne, det var heim for over 50.000 krydser. Nu fremstår det bare som en tom kulisse af det, som engang var. Ændringsblindhed. Smag på det ordet. Det beskriver, hvordan vi mennesker synes, det er vanskeligt at opfatte ændringer gradvist over længere tid. Så i takt med menneskeskabte ændringer i naturen, kan også vores accept af, hvad som er naturligt, ændres. Her har jeg et billede fra 1968, som du tager af Ejner Brun, og så i 2023, som jeg tog i sommer, da jeg var på feltarbejde. Det, som sker, det er, at vi accepterer mere ødelæggelse af natur for hver generation, som går, fordi vi har et hukommelsestab mellem generationer. Jeg husker ikke det fra 68, for der var jeg ikke født. Det giver os et fejlt indtryk af, hvor gennemgribende verden omkring os har ændret sig. Som nogen sikkert ved, så jobber jeg med søfugl, og det er verdens bedste job. Sorry altså. Men nogle gange så føler jeg mig som en dommedagsprofet. For dere har vel alle sammen set de her nyhedssakerne, hvor vi skriver, det går så dårligt med søfuglerne, det er dårlige tider, hækkesvigt på Røst. Men selvom jeg ofte refererer til, hvor dårligt det går med de her søfuglerne, så er det reduceret til tal og grafer. Det er den her blodrøde grafen, som går ret nedover. Men hvad indebærer det egentlig, at 8 af 10 krydser har forsvundet fra det norske fastlandet? Eller at 2 af 3 søfuglarter er ført op på den norske rødliste? Jeg tror egentlig ikke, jeg havde taget ind over mig, hvad de her ordene betød, som jeg snakker om hver dag. Før jeg så gamle optog for Røst på Sundmøre, der er jeg ansvarlig for feltarbejdet. De 10.000 med topskav, som før hækkede her på nordsiden af Runde, de er borte. Der er ingenting der. Og dermed er en af de største topskavkolonierne i Norge forsvundet. Og de 100.000 par med krydse, som hækkede på Runde, de er væk. Lydene fra fuglefjeld har forstummet, og det er næsten stille der nu. Jeg har snakket med kollegaer, som jobbede her på 70-tallet, som ikke har lyst til at dreje tilbage, fordi det er så trist. Og samtidig så rejser turister til Runde, og de synes, det er det fineste, de nogle gange har set. Og de tager billeder af lunden, som flyver rundt og er kæmpe fornøjet. I sommer der var jeg i Østfinnmark med Rob Barrett, en næster inden søfuglforskning og en god ven. Rob begyndte sit arbejde i de norske fuglefjeld på slutten af 1970-tallet, så det er før jeg blev født der. Og på den tiden, der hækkede der for eksempel mere end 300.000 krydser og lomvier i fuglefjeldet her i Syltefjord. Første gang jeg kom op hit, der var det dekt. Vi ser hele fjeldsiden på næstsiden dekt af krydser, med den lyden som følger med. Lomviene hækket, det var enda nogen igjen helt øverst oppe på den brede hylde der nede, var det masse lomvi. Det blev dog med mye refleksion over naturen før og nu. Rob han er stadig ung til sinds og har tålt tidens tand væsentligt bedre end fuglerne i Syltefjord i hvert fald.
For mig så var det et privilegium at rejse med Rob som et tidsvitne, for han har en kundskab, jeg aldrig ville kunne komme til at få. Men samtidig så var det sårt at dele den erkendelse af det, vi har mistet med ham. Og den følelse, den har været gennemgribende i hele det projektet, Fuglefjell før nu, som jeg præsenterer billeder fra i Doktor. Igennem det projektet, som har været et rent formidlingsprojekt, der har vi prøvet at visualisere de ændringerne, som vi oplever i de norske Fuglefjeldene. Og det har været en emotionel og ganske tung rejse, både som forsker, som menneske og som mamma til 2 fantastiske unger, som elsker verden rundt sig. Så det er vondt at se og tage ind over sig de ændringerne, som vi er vidne til. Og det er vanskeligt at beholde optimismen og troen på, at vi kan snu udviklingen i en positiv retning, selvom pilene peger i fejl retning. Og jeg tænker, det er jo absolut den optimisme, vi må have for at gøre noget med det her. Vi slutter der, vi starter, med optag fra han Sverre M. Fjeldstad. Hvis vi tar runde i sin helhet, så tror jeg, at vi trygt kan sige, at det findes cirka 1 million fugler her. Og dermed er Runde millionbyen i havet. Så har vi blivet ændringsblinde. Det siger jeg sikkert så selv lidt grann, eller det er et ledende spørgsmål der. Men ja, det tror jeg. For jeg tror, at det næsten er umuligt for os at tage ind over os de enorme ændringer, som har skett i løbet af bare et kort livsløb. Vi snakker 50 år her. Men vi trænger at åbne øjnene og erkende, hvad vi har mistet, så vi kan jobbe for at bevare og bygge op det, vi har igen. Tak for mig.